Men du behøver ikke en flaske helt så meget. Her kommer Karina Kanin og hendes lillebror Kalle Kanin. Kalle, hold fast i den ende. Virkelig godt. Så får der ved med flaske. Store børn plasker ikke. Vi er rigtig gode til at svømme. Når Gustav og Kalle bliver lidt større, kan de nok svømme. Hold op, Kalle. Nej, Kalle har tabt sin vandkander ned i bassinet. Desværre, Kalle. Jeg kan ikke nå. Den er alt for langt nede. Værsgo. Godt gået, fargris. Vandkanden er bare for skønbier. Må vi ikke godt få et penge for vippen nu? Desværre, søde Gurli, men vippen er altså kun for voksne. Ikke hænge med tryllepiger. I kan se mig springe. Skører faktisk. Din mave er det alt for stor. Sludder. Jeg fik præmier. Fargris,